I denne video vil jeg fortælle kort om, hvad ellipser er, og hvad der kan være i ellipser. En ellipse ser sådan her ud. Det er en slags cirkel, men bortset fra hvor en cirkel kun har ét centrum, så har en ellipse to brændpunkter. Mellem de her to brændpunkter er der noget, der hedder brændstråler, som det går sådan her for eksempel. Det vil sige, at det er simpelthen en linje, som det skal kunne nå herud for enden af ellipsen, og det skal den kunne gøre hele vejen rundt. Ligesom hvis du tager en cirkel, så har du centrum, så har du radius ud, og hvis du tager den her henad, så skal det være den samme længde som herhen. Så R og R. I ellipsen herover er der også noget, der hedder en lille akse. Den ligger præcis mellem de to brændpunkter, så det er cirka her. Den går altid lodret med store aksen, som der går igennem de to brændpunkter, og er altid der, hvor ellipsen er længst. Som man kan se, så ligger de her to altid vinkelret på hinanden. For enden af storaksen har vi noget, der hedder toppunkter. Det vil sige her og her. Så det er altså toppen af hver side af ellipsen. Og det er også her, hvor krumningen er størst. Så har vi noget, der hedder tangenten. Den ligger for eksempel her. Den skal så bare ramme. Sådan der. Den skal ramme lige akkurat ellipsen på et punkt. Og den skal så, man siger det er den, der flækker brændstrålen. Så brændstrålen går videre henad her. Det er brændstrålen her. Og det er der, hvor den rammer. Så har ellipsen selvfølgelig nogle ligninger. Hvis ellipsen kan ligge på mange forskellige steder i koordinatsystemet. Hvis ellipsen ligger i 0,0, i punkt 0,0, så hedder den x i anden, divideret med a i anden, plus y i anden, divideret med b i anden. Og det skal give 1. Hvis det ikke giver 1, jamen så er det ikke en rigtig ellipse. Dog kan ellipsen også ligge, som den gør heroppe, parallelt med akserne. Hvis den gør det, så hedder ligningen parentes start x minus x 0 parentes slut i anden divideret med a i anden plus parentes start y minus y 0 parentes slut i anden divideret med b i anden. Og det skal også give 1. Dette var en kort lille forklaring på, hvad ellipsen er, og hvad der kan være i ellipsen.